Der har vi Gonzo. 8 måneder gammel schæferhund. Lidt af en ballademager. Gonzo har fundet ud af, at hvis man leger lidt med katten, så kan katten tage nødderne, som står på bordet, og kaste ned på gulvet. Så der ligger små nødder rundt omkring. Og når Gonzo så finder en nød, så tager han nøden. Når han er optaget af katten, spytter ud, og så tager han lige det gode stykke, som landede der, og så lykkes det altså Gonzo endnu en gang at spise en nød. Det er meget godt, det kun er her op til jul, og vi har nødder på bordet.